Skal vi se, her den nordlige port. Vi er klar til at blive evakueret. Du skal lige stoppe her, min ven. Du kommer ikke hen. Jeg leder efter min bror, han er inde på det der Han er hospital. ikke inde, der er evakueret. Der er helt tomt. Moren så. Hvilken afdeling lå han på? Børneafdelingen. Der kommer en vogn lige om lidt, så kører vi lige over på kontrolposten, okay? Så får vi lidt kakao og lidt juice og lidt kiks, og så skal det nok gå, okay? Ja, undtagen. Der er nok ikke. Hey! Hey! Stop! Stop! Afbryd. Evakuering om 2 minutter.